Velkommen. Velkommen. Ja, hvad vælger jeg så plads? Så. Det er min søn, Morten. Nej. Altså, vi skal have fat i det hus. Du har sgu ikke sagt til mig, at vi skal til møde med en spasser. Hvad fanden Nej, er det nej, for hold nu op. Vi skal have det hus. Det er nægter Nej, jeg vi skal simpelthen. bruge det hus. Ja, men så får det overstået. Okay, vi skal fandme på det så. Vi har kigget på jeres hus, mig og Mia, til den salg. Fik nogle breve på den vej, som jeg har set med. Det ser rigtig fint ud, og stor grund, og Ja, men jeg kan godt lægge et ord ind for, at det er et fantastisk hus. 400 kvadratmeter grund og tæt på havet. Og kun 5 kilometer ind til København. hvad er det, betyder det til kost? Jamen, det er blevet vurderet til 5,5. Ja, det lyder jo meget godt. Ja. Hvad siger du, Kasper? Ja, men Undskyld. den snur du. Den var lige nødt til at sætte den der. Ja. Altså, vi skal bare ud herfra nu. Ja, bare den snur du. Hvorfor? Det var fint, at jeg har min spasser med. Ej, bare... Nu skal vi passe spasseren. Ej, du ved godt, jeg... Har du da spasser? Ej. Kom. Hvor der kommer her? Du klarer den. Er du ikke? Kom. Ja, du er lige. Så står du lige der. Kan du sige, at det er Nu skal du bare se min færdighed. Ja. Shit. Lad mig prøve med lukkede øjne. Lukkede øjne, okay. Helvede, så hvad du lavet? Ej, det var godt nok ikke meningen. Du skal spasser. Ej, for helvede. Hvad gør vi? Vi Find ham. Ja. Nej, jeg må... Jeg skal ikke tåle at røre ved ham. Skynd dig nu. Frank! Nej, det gider ikke, Kasper. Det gider ikke. Så. Tænd det sammen. Alle sammen. Det er fint, uændret. Hold så kæft for helvede. Han er sgu spasser. Skub. Jeg tæver. Kasper, jeg tæver. Det her bliver overhovedet da. Ja, det er overhovedet. Så. Nu skal jeg. Det er bare svært, at han er til på den. Jeg har ikke tid. Ingmar, for helvede. Jeg sveder helt vildt. For helvede. Så. Nej! For helvede ben. Fuck hans ben. Hans ben. Fuck. Hvad foregår der her? Det er ikke noget. Det står bare lidt startet. Hvad er det? Morgen han er ude på lege. Ja, det er bare vores morgen. Ude på legepladsen. Han er ude. Hvad for en legeplads? Ja, Den Østerbro, du ved. Sammen med de andre børn. Man kan jo ikke gå. Nej, Nej, men det... men vi hjælper noget ned, fordi vi er så flinke. Hvorfor efterlod han så? Ja, han var glad med at lege med de andre børn. Ja. Der er ikke noget. Hvad er det dig derinde? Det var også musikken. Den Hold kæft for helvede! Nej. Må jeg lige se det der? Nej, Må jeg lige se det? Jeg kommer ind og reparerer den lidt. Prøv at flygte jer. Nej, Prøv at altså... flygte jer. Kast! Fang! Nej! Frank, hvad er det her? Det er en spasser i skab.
Han er udviklingshæmmet. Hvorfor har I bundet ham? Fordi der skete noget, altså. Hvad er det, der er sket med hans lov? Det er ketchup, han spiste. Vi var ude og få en hotdog, og så... Jeg vil have en forklaring på det nu. Ja, han væltede ned ad trappen. Ja, ned i noget ketchup. Jeg har været væk i 5 minutter, og så har jeg låst min søn ind i et skab. Det var ikke låst skabet. Det var ikke låst skabet. Der var et lukket skab. Det der hus, det kommer I ikke til at få. Jamen altså... Jamen, prøv lige. Stille og roligt. Stille og roligt. Ud. Helvede, Kasper. Men det var dig, skyld. Helvede. Jamen, det var ikke meningen, jeg skulle ramme ham. Frank? Ja, hvad er det så? Hvordan gik det med huset i dag? Det gik sådan meget godt. Hvordan fik du snakket med Kurt? Ja, men jeg tror ikke, vi får huset. Hvorfor ikke det? Det synes Kurt vist ikke er en god idé. Jeg troede at han gerne ville sælge huset. Ja, det ville han også gerne, men han var sådan sket nogle ting, fordi han er sådan en sur gammel knolden mand. Så det fik vi aldrig. Det er altså rigtig ked af at høre, Frank. Ja, det synes jeg er et rigtig fint hus. Jeg ser, der er flere dejlige huse rundt i verden. Så vi kan købe i stedet. Der er mange penge. Ja. Det er jo. Og så sætter den selvfølgelig en alarm i gang. Ja. Men så heldigvis... Det er fra politiet. Ja. Kan jeg komme ind? Ja, kom ind. Problemer. Er der en Frank Vam her? Ja. Frank? Frank? Politiet står her og spørger efter. Tid efter mig. Ja, jeg ved ikke. Jeg vil meget gerne stille dig nogle spørgsmål, Frank. Ja, hvad skulle det dreje sig om? Det omhandler om noget, som du sikkert ved fra tidligere i dag. Hvor var du mellem klokken 10 og 12? Jeg var på arbejde På arbejde. sammen med Kasper Christensen. Du skulle efter sigende have skudt en udviklingshæmmet i benet med en Hej. klarpil. Nej, det passer det overhovedet ikke. Frank? Ja, den er udenomskat. Så det benægter du? Fuldstændig. Det er aldrig gjort. Aldrig. Frank, hvad? Kurt, han har lavet her til det her. Det manden, der har skudt dit barn. Ja, det er det. Frank Vam. Jeg har aldrig skudt. Hvordan vil du forklare det her? Han er også udviklingshæmmet måske. Du er... Klokken er 18.07, og du er anholdt for at have skudt et barn i benet. Jamen, jeg har ikke skudt nogen børn. Nej, yderligere forklaringer kan du tage på stationen. For helvede, Frank. Hvad har du lavet? Noget. Undskyld forstyrrelsen.